Goddag, mit navn er Daniel, jeg går i 2. C, og velkommen til Bogo. Har vi noget af den bedste undervisning, man kunne tænke sig. Derfor vi har et aktivitetsudvalg og et festudvalg. Og så er vi også kendt for at holde de vildeste fester. Er det rigtigt? Yeah! Welcome to the ultimate sound experience from Hamburg City. Fællesskab, vilde fester og den bedste undervisning, så er det på går, du skal vælge.